Jeg kan meget godt lide, at det går igen, det der med, at man bliver træt af at sidde og vente. At det ligesom bliver noget genklang, at man ligesom tror, at okay, så bliver han træt af, at han kan gælde. Så det synes jeg er en god tak. Hvordan ved man, det er den samme person? Det er det der med læberne? Ja, vi er, vi tænker at filme ind på ansigtet, og så er det sådan to måder, vi ser. Det er også derfor, vi tager munden igen efter crashet, så vi kan være med på, det samme. Ja. Det der er grunden til, at vi kan filme hele ansigtet og hele ham her på noget tidspunkt, og vi kun laver detaljer, det er, det kunne være hvem som helst af jer, der sad i den. Det er så meget gennemtænkt. Ja, det er meget godt kritik på, at vi skal være opmærksomme på, at det skal gøres meget tidligere end sammen. Ja, altså sådan, at jeg ikke misforstår det. Jeg tænker også måske en skæft eller en rekvisit, der går igen, så man ved, det er den samme person. Så vil vi godt lige høre, er den for humoristisk? Altså, er det for meget? Eller er det ramme målgruppen i og med det, drenge? Jeg vil ikke sige, at det var for meget overhovedet. Nej, det vil jeg heller ikke. Jeg synes også, at den har en del mere seriøsitet end humoristisk. Ja. Tror I, at drengene er en gruppe, hvor er det tvivl? Der er noget. Det er ikke det udtryk, man bruger. Det er noget, alle kender til i hvert fald. Jeg ved, hvad man mener med det. Ja, ja. Den forstand er det fint. Jeg hører det nogle gange. Jeg må sige, at den kan jeg for langt fat. Jeg kender det godt. Har I nogen kritik, som I kan gå videre med, eller nogle andre idéer til vores idé? Der er måske ikke ret mange klip. Jeg tror det skal se ud. Nu ved jeg ikke, hvordan det kommer til at se ud. Måske er det ud to gange, så hvis man skal sige noget, ikke? Altså, jeg synes, det ser fint ud. Vi snakker også om speedometer skulle ind to gange, men så igen, du træder på speeder, når der kommer lydeffekt på, der bliver gasset op, så måske ikke nødvendigt at gentage så mange gange det samme, for den for en tag. Men vi kommer også blandt på hurtigt klikningen. Men meget fedt, fordi I har bare bekræftet de ting, vi sådan overvejer, så det er jo ikke... Vi snakkede også, at vi godt kunne høre jeres kritik på selve det her slogan. Der sagde I med det samme, at vi godt kunne lide, at det kom derovre. Jeg kunne godt lide, ja, altså, at det kommer ind på en anden måde. Vi var i tvivl om, om det skal herop, eller om det først skal komme til sidst. Ja, vi er i tvivl om at fjerne det. Jeg synes, pointen kommer bedre i gang med det her. Så er det også bare en opsummering, at der kommer en voiceover med den her igen uden billedet, men så kommer teksten med voiceover på det her billede. Det er det mening. Så det her ikke gentaget to gange, men bare voiceover. Men altså, lyden kommer. Du får det at vide igen, så du ikke har glemt det. Altså, vi synes, den her, det er godt, der ikke er voiceover på, men at det her, det understreger ligesom pointen ved, at der er voiceover. Fedt. Men lige blive ramt af den, det er det vigtigste. Jeg tror, jeg ville synes, den var sjov. Ja. Ja. Jeg tror ikke, jeg ville ramme sådan på følelserne. Ja. Det er også, at vi er gået lidt mere humoristisk, ja, vej, for ikke, fordi unge drenge lytter ikke altid til, at du er mistet. Ja, de har også set alt sådan noget før. Ja, ja. Ja, måske er det lige vej, der skal I på god vej, synes jeg faktisk. Tak.